og velkommen til den her video via McDonald's. Vi har købt sådan en boks. Mig og Mathis har købt sådan en stor boks. Vi vil gerne lave en video med det og sådan noget. Ja. Vi skal bare i gang. Ja. Jeg skal også lige med til. Hvad starter du med? Så hvad er det, du skal hurtigt? Gå det? Prøv at Vi ved om, hvem der kan spise den hurtigst. Nu er jeg tager ikke noget drik, før jeg er færdig. Du skal bare spise det langsomt. jeg skal ikke spise hurtigt. Hvad? Jeg kan ikke spise hurtigt. Åh, det er varmt. Det er det her, der er varmt. Og hot. Og hvad er så foran dig nu? Hvad? Du bruger sådan en her. Ja, det kommer. Det er til det sidste op. Nu har jeg det der til det sidste op. Og den skulle videoen kommer til at være lidt lang, men Okay. det sidste. Det er varmt. Til sidste op. Den er ikke stærk, den er bare varm. Med ost. Çağırtın mı şöyle siparişleri ilgili? Det er første gang, vi har lavet sådan en video her. Vi har aldrig nogensinde lavet videoer før. Så det er første gang. Men vi skal nok lave flere. Det skulle få mange likes. Ja, rigtig mange. Og subscribe. Her. Hvad til? Dobbelt op. Jeg tager sådan en her. Ja, det var det sidste. Den tager det sidste. Det er den, der er hurtigt sidst. Jeg døber den. Patrick, jeg døber den. Nå ja, det gør jeg. Og det er det bedste, det smager sød på McDonald's. Hvad var det? Det er derfor, jeg har 3, fordi jeg elsker det. Det minder mig om en eller anden smag, der smagte godt. Jeg ved ikke hvad. Prøv at dyppe den her ned i chili cheese top. Chili cheese top ned i det. Smager det godt? Ja, det smager godt. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har 10. 9 tilbage har jeg. Jeg har 10. Og skynd mig lidt, man, så taler han. Det går i den grad. Jeg tager chili cheese top, når de er så gode. De er gode. Jeg har 2 chili cheese tilbage. Har du en med? Nej. Hvor mange følger har tilbage? 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Den her er en cola. Det er bare til sidst. Jeg skal bare vinde, mand. Jeg skal bare vinde, mand. Jeg er sgu med den. Jeg er også, men jeg skal vinde. Jeg er ligeglad. En chili cheese tilbage.
Ja, okay. Du fører med 3 over mig. Pis. Ja. Og dem, der taber, dem, der vinder, de får en sundays, og taberen får en sundays med jordbær. Og den hader jeg. Jeg hader den. Og hvad er det? 2 kroner, mand. BP. BP. Jeg har lige brugt mine penge. Ja, nej. Siger du? Ja. Ja. Men, og jordbær, det smager altså godt. Men det der, karamel og chokolade, det smager meget godt. Så jeg er lidt nederen på, hvis jeg taber. Jeg har altså brugt smager af jordbær. Du fører med 3 over mig, mand. Stadigvæk. Nu er jeg nået til hotdogsløb i, så er det svært at spise. Men en. Færdig. Fældig. Postet med. Jeg har stadig ikke nok tilbage med. Hvad? Jeg tror, jeg taber. Det er meget bedre over dig. Der mangler en bagefter, den her.